alle de sko, som jeg har købt i 2023, og de står derovre. Der er nok sko for sådan, det ved jeg ikke, 20-30.000 der. Vi kommer til at unbox dem i den rækkefølge af, hvad jeg synes er fedest. Så vi tager den, der er mindst fedest først, og så ender vi så med den, jeg er allergladest for, at jeg har købt. Giver det mening? Ja, det giver mening. Følg med. Så den første sko, vi skal unbox, er en Vans i samarbejde med Supreme. Som I kan se, så er designet simpelthen en $1, der går igen på hele overdelen. De er fucking nice, jo. Den næste, vi skal unbox her. Hvis jeg åbner den her, så kan jeg allerede gætte jer til, hvad det er. Jeg har brugt rigtig mange timer på at se Cartoon Network. Det her, det er en meget nostalgisk sko for mig. Så den her, den skal selvfølgelig ligne Buttercup, som er den grønne af Powerpuff-pigerne. Den rammer lige i hjertet på mig. Der er bare én ting, der er rigtig ærgerligt ved den her sko. Det er, at den er så fucking grim. Altså, you ain't gonna catch me with these, okay? Der er nogle grinerende detaljer ved dem her. Fuck, mand. På indsålen så har vi Mojo Jojo. Kan du godt huske borgmesteren, der var? Ja. Yeah. Og så havde han en sekretær, der var sådan sygt fræk. Men hun var sygt høj, så du kunne aldrig se hendes ansigt. Kan du ikke huske det? Hello, Mayor. Good day, Miss Bellum. How is every little thing? Pencil go snap. Here, let me help you with that. That's my childhood crush, man. Man kunne se nok. Den næste sko her, det er faktisk ikke en Nike-sko. Det er en New Balance i samarbejde med den her sko, den stod vi i kø i cirka 18 timer for. Og det var cirka nok 16 timer for meget. Så fordi jeg stod så lang tid i kø, så var jeg selvfølgelig også den første i køen. Og det betød faktisk, at BT de kom forbi og interviewede mig og spurgte, hvad fanden det var, jeg havde gang i. Så et par New Balance. Den er super lækker. Jeg har kun set dem på billeder, så det er bare fedt at endelig at have dem. Altså, jeg skal bare hjem. Jeg har taget fri i dag for arbejde, så jeg skal bare hjem og hygge. Vi kan nok sælges for omkring 3.000, 3.500. Huh? Okay, de her de er faktisk super nice. Nike SB Dunk i samarbejde med skateren Yuto Horigome. Jeg købte den her sko, fordi at farverne er vanvittige, synes jeg. Jeg elsker de her jordtoner. Grå, olivengrøn, brun og lyserød. Jeg sværger, brun og lyserød. Det er så underrated en farvekombination. Nike SB Dunk i samarbejde med en kunstner, der hedder Ramel C. Så Ramel C er en kunstner fra New York, jeg er rimelig sikker på. Og han er faktisk død i dag. Men Supreme har valgt at hylde ham igennem det her samarbejde ved at putte hans kunst på de her sko. Jeg synes, der er et eller andet vanvittigt ved at blande sneakers og kunst sammen. Lidt ligesom Paris Dunks, så synes jeg faktisk, de her de minder lidt om. Og den her, den blev faktisk udgivet sammen med en high-top version, der ser sådan her ud. Jeg kan ikke rigtig bestemme mig for, hvad for en jeg synes, der er fedest. Men jeg hælder lidt til den lave version. Jeg synes, det er en lidt federe kontrast med det sorte. Nu bevæger vi os ind i top 5 af de sneakers, jeg har købt i 2023. Nike SB Dunk i samarbejde med Born X Raced. Den her sko, den har en lidt vild historie. Skaberen af Born X Raced, han døde et par dage før den her den skulle udgives. Og da han døde, så blev udgivelsen faktisk stoppet. Nike, de stoppede udgivelsen, fordi de gerne ville give alle parerne til familien, så de kunne sælge dem og så samle penge ind til familien. Det skete dog kun i USA. I Europa så fik skaterbutikkerne dem her på normal vis. Det er også der, hvor jeg har fået mit par. Men de her sko, de gik fra at koste 1.500 til at koste 5-6.000, da han døde. Og det er også lidt fucked up, ikke? Altså, at vi først sætter pris på tingene, når mennesker dør. Ja, dem er jeg fandme glad for at have. Okay, jeg tror mange af jer, I ved, hvad for en sko det her er. Det er en lidt speciel sko, fordi at det er første gang, at Nike SB og Jordan er gået sammen om en sko. Og hold kæft, hvor er den fræk. Jeg elsker den her sko så meget, at jeg faktisk havde 3 par på et tidspunkt. Noget, der også er virkelig fedt, det er, at den her sko, den er meget mere behagelig end en normal Jordan 4. Og det er den, fordi det selvfølgelig også er Nike SB, der er inde over den. Så sålen er blødere, den er ikke lige så stiv at have på. Og de fleste vil nok sige, at det her, det er nok den fedeste sko, der udkom i 2023. Det vil jeg nok give dem ret i. Så for dem af jer, der ikke ved det, så er jeg halv mexikaner, og Jarritos, det er et sodavandsmærke fra Mexico. Og de er gået sammen med Nike om at lave den her sko.
Og jeg synes, altså farverne, materialerne på den her sko, de er bare... Grøn og orange. Sindssyg farvekombination. So good. So tasty. Så lavede jeg faktisk også en giveaway på de her. Så gå ind og følg mig på min Instagram, hvis I skal være med i alle de giveaways, jeg laver. Det er primært der, jeg holder dem. Ja, det er rigtigt. Jeg skal lige vise jer der. Så udover skoene, så har jeg den her specielle Nike SB Jarritos box. Så er der 4 forskellige special edition Nike SB Jarritos sodavand. Når man er samler, så er det bare fucking nice. Så de her sko, de er ikke udkommet i 2023, men det er heller ikke det, videoen handler om. Det handler om sko, jeg købte i 2023. De her sko, dem har jeg ledt efter i røv lang tid, og jeg fandt dem endelig. Jeg skulle hele vejen til Sverige for at få fat i dem. Så det her, det er et par Nike SB Dunk i samarbejde med en skateshop, der hedder Strange Love Skateboards. Og farverne på den her sko er bare vanvittige. Jeg elsker materialerne på den her sko. Det er det her bløde velour. Der er bare ikke nogen sko, der ligner den her sko. Altså, det er der bare ikke. Og så prøv at se detaljerne med den gennemsigtige sål og de der små hjerter. En stor grund til, at de her de er så svære at få fat i, det er fordi, at da de udkom, så var der ikke rigtig nogen, der gav en fuck omkring dem. For lige efter de her kom ud, så udkom Travis Scott Dunken, hvilket gjorde, at alle Nike SB Dunks, de blev pludselig sygt hypede, de blev sygt eftertragtede. Så den her sko, den gik vitterligt fra at koste 1.500 kroner til at koste 5, 6, 7, 8.000 kroner, alt efter den størrelse, du havde. Og jeg er så glad for, at jeg endelig ejer dem. Og til den sidste, den allerstørste banger, jeg købte i 2023, kommer i den her meget gamle, lyserøde Nike SB box. Et par Nike SB Dunk Stussy Cherry. Så det her, det er en sko, der ser meget slidt ud, og det er fordi, det er en sko, der er fra 2005, tror jeg. Ja, 2005. Så den her sko, den er nærmest, hvad er det, 19 år gammel? Og det er derfor, den ser så crusty ud. Og det er faktisk et samarbejde med Stussy, selvom der ikke står Stussy på nogen steder af skoen. Men hvis du går ind på Nikes egen hjemmeside, så vil du kunne se, at det faktisk er et Stussy-collab. Så designet på den her sko skal faktisk ligne regnbueis. Hvid, lyserød, brun, og så et kirsebær på toppen. Det er selvfølgelig et par sko, der er sindssygt sjældne. Og prøv lige at se, hvad der er sket med skoen hen over tid. Den er meget mere hvid her, og her så er den simpelthen blevet gul, fordi den har ligget i kassen i så lang tid. Det er sindssygt svært at undgå på gamle sko, men jeg synes, det giver karakter. Jeg kan faktisk meget godt lide det. Den her sko, den købte jeg faktisk til SneakerCon. Det er en stor sneakerkonference i USA. Og ja, jeg vidste bare, at hvis jeg ikke købte dem der, så køber jeg dem nok ikke på noget andet tidspunkt. Så jeg var nødt til at gribe chancen. Og det er helt sikkert den sko, som jeg er gladest for, at jeg har købt i 2023. Og det var sådan set det. Jeg håber, I nød videoen. Husk at like og subscribe, hvis du ikke har gjort det endnu. Vi har lige ramt 5.000 subs, så vi er på grinden til 10.000. Vi ses til næste video.